Så skulle der sgu filmes igen, mand. Altså, ham her ved der, ikke? Altså, prøv at se her. Tror han er sejere end mig, mand? Hvis du slås, ikke? Så kommer du bare, mand. Jeg bor på jeg bor lige her, hvor jeg bor, okay, mand. Du kommer bare. Altså, jeg har ligesom allerede fået en video, der har ligesom, altså, på det her vedder shit her, ikke? Så jeg ligesom allerede fået totalt meget en video. Altså, hvor der er en, der har prøvet på at se min video. Og kæft, mand, det var sjovt, mand. Men altså, prøv at se her allerede. Nu må se 3 likes, du, mand. Det er totalt nice, det her. Hvad er der, jeg også skrevet igen? Ja, hvad er der? Så ser vi det. Så prøver vi lige at se her. Og så skal du lige se en til af Vaders videoer, som jeg hader. Men den kommer så irriterende. Okay, vi starter. Er klar? Oh my god, kom nu fucking videoer. Hvorfor gider du ikke fucking tryk play, mand? Ved du hvad, der jeg gider dig ikke, mand. Du giver mig en 20'er, eller jeg bliver sur på dig. Okay, mand, jeg stikker en blyant op i dig. Men lad os lige starte med at høre den her Border Pro. Ja. Ja, ham så. Hvad sker der? Velkommen til den her video. Jeg hader det, mand. Og sker der? Nå, men lad os nu se lidt videre. Jo, i dag skal vi se, bro, hvor er du? Nå, så vi skal se bro, så du kraftedeme ikke min bro. Bro, jeg ved det ikke, bro, fortæl mig. Lad os søge. Hvad der skal fortælle dig, din fucking irriterende bro, man kan du bare høre, hvad jeg siger. Og hvad du skulle slås, som det var din lille dreng, mand. Start den, din bød. Kan du lide mig for fed, der står og rettetager mig hele tiden, mand. Lad være med at kalde mig for fed, okay, mand. Altså, dig med dine funny names, mand. Altså, prøv at zoome ind på hovederne. Det er meget sjovere. Altså, seriøst, mand. Prøv at tage dig et liv. Nå, se videre. Jeg kan godt lide beatet, ikke? Men hvad er det for en intro? Sidder bare og kigger på kamera, mand. Sidder han og sviner en af verdens bedste sange. Eller ikke lige verdens bedste sange. Men altså, hvor bro ihjel, mand. Jeg gider kraftedeme ikke arbejde med det her pis med. Hej. Hyg jer, far. Husk nu alt sammen bare for sjov.